var 32 år, du har været i topfodbold i rigtig mange år. Fire største ligaer, du har været i. Føler du, at du nogensinde har været bedre, end du er lige? Nej, det føler jeg egentlig ikke. Jeg føler, at jeg er kommet til et godt sted i mit liv og et godt sted i min karriere, hvor at jeg bliver udfordret hver dag. Samtidig så har jeg også den erfaring nu, hvor jeg ved, hvad det egentlig er, jeg skal gøre for, at jeg har størst mulighed for succes og størst mulighed for, at min krop er så god som overhovedet muligt. Men samtidig så er jeg stadigvæk sulten. Jeg føler stadigvæk, at jeg kan blive ved med at optimere på små detaljer, både fysisk og mentalt og i spil. Jeg føler, at al den erfaring, jeg har taget mig fra alle de klubber, jeg har været i, både uden for banen, men også inde på banen, jamen det føler jeg ligesom også, at jeg kan bidrage med nu, og det gør det også, at jeg finder måske heller ikke et sted, hvor jeg føler mig mere tryg end på fodboldbanen. Det er ligesom der, hvor man er i sit S, og de kampe, hvor det hele står lidt og balancerer, og der, hvor der i realiteten også er mest at tabe, men det er også der, hvor jeg finder allermest ro og tryghed, og at kunne spille fodboldkampe, hvor der er alt at vinde, men der er også alt at tabe, men det er motivation og en ting, som betyder rigtig, rigtig meget for mig.